Hej, mit navn er Henriette Bertelsen. Jeg har været selvstændig i 20 år, hvor jeg har lavet kurser, holdt foredrag og psykoterapeutiske samtaler. En af de vigtigste ting, når man arbejder med mennesker, eller når man arbejder med sig selv i en udvikling, er det vigtigt at se på ens udgangspunkt. Og det er vores verdensopfattelse. I Grønland er der 2 forskellige verdensopfattelser, hvor det er vigtigt at vide, hvor vi står henne. I den oprindelige grønlandske verdensopfattelse, som er holistisk, der ser man på verden som noget, hvor alt er levende. Vinden og landet, havet, alting er levende. Og på den anden side, der er vi meget påvirket af den naturvidenskabelige, som den vestlige verden tager udgangspunkt i. Der skal alt bevises, måles og vejes, før det bliver accepteret. Så det er 2 vidt forskellige verdensopfattelser, hvor det har været nødvendigt at tilpasse sig den naturvidenskabelige. Og det er noget, der tager generationer. Og den overgang, der kan man komme ud for nogle problemstillinger og svære ting som stress og forkerthedsfølelse og lavt selvværd, sorg og vrede. Jeg kan for eksempel komme med et eksempel på, hvordan vi til daglig kommer ud for de 2 forskellige verdensopfattelser. For eksempel omkring vejret. Vi hører fra DMI, at vejret bliver sådan i morgen ud fra nogle målinger fra vejrstationer, satellitter og mange års viden, som er dokumenteret og målt og vejet og bevist. Så siger de, at vejret bliver sådan i morgen. I den holistiske, som er den oprindelige grønlandske, som mange også er præget af, der er alting levende. Så det betyder, at man skal kigge op på himlen, skyerne, hvordan opfører de sig, hvordan opfører vandet sig, og hvordan opfører dyrene sig. Er der nogen, der har kigget og opfører sig på bestemte måder, når vejret er ved at ændre sig. Og ud fra den der helhed, så siger man, at vejret bliver sådan i morgen. Det er vidt forskellige måder at se på verden på. Helt overordnet siger Dalai Lama, at den vestlige verden og det holistiske verdener er nødt til at nærme sig hinanden, forstå hinanden, for at det også kan give virkninger i verden som en helhed. For det er det, som vi har brug for alle sammen. Så det betyder også, at i dagligdagen er det vigtigt med at lære hinanden at kende, lære de her verdensopfattelser at kende. Jeg er i gang med nogle kurser og foredrag rundt omkring her i Danmark, og hvor jeg også kommer ind på det her område. Ha' en god aften.